Morgen, Vilfred. Morgen. Må jeg komme ind og snakke lidt med dig? Ja, værsgo. Tak skal du have. Og Vilfred, så sætter vi her i din 74 kvadratmeter på Hørgården. Og du er jo kunstmaler. Vilfred, hvordan kom du i gang med det? Helt fra børns ben her. Jeg begyndte at småt at lægge guld og mal og papir og sådan. Så jeg havde hånden begyndt mine forældre at forestille sig, at jeg må være navet. Du kunne have det? Ja. Ja. Og så fik jeg det første lille staffeli. Allerede som ikke lille? Ikke som barn, men som i ung alder. Ja, okay. Ja. Ja. Men du lå simpelthen, da du var helt lille og malte tegninger over gulv? Det gør jeg. Og så begyndte jeg at give hen ved Tilde, som faghandel det, ja. Dengang i Ramsæret. Så spurgte jeg for mig, hvordan det var med at få lært, og om det skulle tegne papir, begynde at male lidt. Mm. Og så fik jeg, så vidt jeg kan ændre, det første lærte. Og så har de reputationer liggende af dygtige malere. Og så prøvede jeg at male det i de reputationer der. Ja. Det gør jeg sådan dygtigt. Men så begyndte jeg at tænke, hvorfor skal du altid kun sætte over det indgrænsede billede? Så vil jeg prøve uden os. Ja. Men der mødte jeg vanskeligt i starten. Selvfølgelig, det kunne jeg ikke bare sådan. Det kan man ikke sådan bare nej, ikke, nej. Det, du gemmer dig halvvejs, for det er dit kig derovre i skulderen. Du var måske lidt genet. Du var genet i første. Ja, ja, ja. Men så prøvede jeg sådan at tegne hele tiden. Hjem satte og tegnede alt muligt genstande. Prøvede at få det sat over papiret. Så prøvede jeg at pege med blyeren til at begynde med. Så fandt jeg ud af, at det var for besværligt at mærke af. Så stort skal det være. Så jeg begyndte at prøve at fundere over, hvad jeg så for motivet. Prøv at gengive det, og langsomt kom det så med i fremmed. Så begyndte jeg at gå almindelig kursus ved Poul Sørensen en gang, ude i Rugruppelskolen der. Mm-hmm. Og selvfølgelig får han en del lært ved det, men det er jo, han vejleder kun. Det er ingen direkte studium. Han vejleder, ja, ja, ja. Ja. Men så gik jeg sådan en vinter i kursus. Så var det en dag, hvor jeg fik nyt om et studie, mulighed i Rækkebøl. Mm-hmm. Det kaldte jeg dengang Kunstakademi. Det gik jeg under Nordgren, ingen Nordgren. Og hvor langt er vi tilbage her så? Altså, hvor gammel er du det? Det er midt i 80. Ja, okay. Vi begyndte midt i 80. Ja. Og jeg begyndte at gå det igennem det. Mm. Og der har vi kroki, mandlig, kvindelig nøgenmodel, mm-hmm. Og et podium. Du spændte flere af at gå på en plade. Det er lige spændende. Kartuspapir. Og så det er en model i en positur, cirka 5 minutter. Så tager du af ned over gulvet, så har du en ny. Mm-hmm. Det er det store model, faktisk kun 2 minutter. Det gælder om at fange af modellens opbygning. Og så sætter den her ind, ja, og så maler du det der. Ja, ja, ja. Som jeg har en for eksempel form, hvordan det har ansat, hvordan det er krop, skulder i forhold til hofte og sådan. Ja. Men alt er det, hvordan modellen står. Og man lærer fantastisk meget ved det. Mm-hmm. Virkelig godt. Ja. Og så opstillingen fik jeg et studium i og farvelærer med forskellige størrelser. Jeg fik en papir med farve og vi lå i an. Så stillede ingen for sådan noget spørgsmål. Fordi så
skal vi spørge, er det, som I opfattede før mig? Aha, det er sådan, det foregår, og den måde det er. Ja, ja. Vilfred, du har ikke kun mal. Jeg har jo ladt mig fortælle, at du faktisk var en god golfspiller. Ja. Og så var det navn med en af buskyninger. Ja. Prøv at fortælle lidt om det. Hvor kom det fra lige pludselig? Buskyningen, det var næsten lige så tidligt som malen. Jeg traf en, der hed Henrik Bylov, som boede her i byen. Og vi blev enige om, vi var en 6-7 medlemmer. Vi har været søndag for med nede på stadion. Det stillede vi et stillads op, og ansigt op, og så står vi og skød 3 meter, 50, 70 eller 90 meter. Alt efter, som vi blev enige om. Ja. Og det blev du også rigtig god til. Ja. Vil det sige, du var ude i konkurrencer? Ja. Okay, ja. Det var i Sønderborg engang. Nå, okay. Og der gik der bestemte regler. Et bue måtte kun se sådan noget. Nå. Det måtte ikke være noget hjælpegreier og noget mærkeligt. Nej, okay. Så det gik med fløjet og skulle i sky, sat sig 3 pile. Læg væk af gennem og vind til det blå af gennem det sådan. Ja, man skal også passe over med sådan noget jo. Ja. golf, det kom af nogle folk, der lige at kende Obo Favrehus. Klui Sørensen og Rud Sørensen der. Og dem har været husvenne i mange år. Ja. Han spurgte mig, da hun kunne tænke mig at komme ud og se golf i EU og Uhegård. Sønderjyllands golfklub. Ja. For mig var det ligesom, vi var der, og det og det. Ja. Men så tænkte jeg, det kunne der være noget. Så begyndte jeg med at driving range, som vi kaldte den. Det må du stå og slå bolden, træningsbolden. Du må gå og putte en green, hvor man kun på det, men ikke uden store børn. Det måtte man ikke? Nej. Et som, der var du det blå kort, og du var nybegynder. Ja, okay. Ja. Så fik du regelbog, den har jeg med, og arbejde hver dag til middag og studere de 41 regler. Prøv du at huske dem. Det er mange. Det er mange. Ja, det er det. Så, kom den dag, hvor jeg mener, nu kunne jeg klare det. Så kom jeg træne med flere spørgsmål, hvor jeg skulle besvare. Jeg kunne ikke besvare dem alle. Nej. Så skulle vi ud til en af klin. Så ligger jeg træne i bull og klin. Så stiller han til hende i sol, jeg skinner sol. Må jeg stå her? Nej, du skygge. Det må han ikke. Mm-hmm. Hvis jeg skal putte, må jeg stå ude for dig? Nej, du skal stå ved siden af mig. Så bare en træstup. Hvad må du nu? Hvad må du ikke? Altså sådan spørgsmål. Ja. Men så kom det grønne kort frem med fornyende kendskab til regler og etiket og underskrift diksen for at træne. Der må der gå en stor barn først. Så har jeg spillet i godt 20 år. Hold op. Ja. Ja. Inden det så fik det hele. Blodprop, mixet, og så stanser det hele. Det er sådan en ting, der kan ske. Ja. Men Vilfred, det var så 20 år med golf, og hvor mange år med bueskydning? Bueskydning er begyndt som ung. Det er så drevet i flere år. Det er det. Samtidig med golf. Men det må have kostet en masse penge, for det er noget lige golf og bueskydning. Mm. Der har jeg sådan en fornemmelse af, at det er noget dyre udstyr. Ja. Det er jo et golfkontingent. Den løb dengang over 2.500. Det er så et til med jer dog. Selvom jeg er ikke været derovre. Men det er blevet dyrt selvfølgelig. Men det spørger dig ved siden af bank. Privat.
hver uge til golfkontingent. Så har du de penge, og så kunne du, så kunne du hygge dig med det. Ja, ja, men vi skal tilbage til maleri jo. Det er faktisk det, der drejer sig om i dag. Vilfred, hvor mange år gav det, før du sådan rigtig er anerkendt som kunstmaler? Der stillede du os til et bildet svært spørgsmål. Altså, kursus er ikke behov for mig. Jeg har faktisk haft studium i mange år. Hun er nogensinde blevet anerkendt, det tror jeg. Nej, det kan jeg godt følge dig i, fordi er det virkelig sådan, at man hører jo tit om en kunstner først rigtig blev anerkendt, når han ikke er der med? Ja. Det har du også lidt over fornemmelse? Ja, det har jeg. Ja. Det er desværre ofte tilfælde. For mange kunstmaler, hvad jeg har læst en del om, de er for eksempel Vincent van Gogh, han solgte aldrig sit billede. Hans bog, det må hjælpe ham. Han måtte sindssyge hospital. De rense, hans rensebindel påvirkede ham. Det tænkte de ikke dengang, at der eksisterede sådan noget med. Nej, man bruger ikke så stærk materiale med. Nej. Og Rembrandt har solgt nogle billeder i gulden. Men de store billeder han har malet, var det 5 gange 4,5 meter store. Det er aldrig blevet solgt dengang. Kom aldrig op på hænge. Men du har jo også malet kæmpe store portrætter. Ja. Fortæl lidt om det. Hvor er det hænge henne? Ja, det her nede i fjernvarmecentralen, nede i Humlehav. Det var dengang, det har jubilæum. Der var det meningen, at jeg skulle male et eller andet kunst over væggen. Nu blev det til... Det blev halvt år, så nu er det. De har jubilæum først. Men så fik jeg begyndt med det ene store maleri, og det var selvfølgelig spændende at gå det ned. Og det var fiktigt med alfærd, så malede jeg ind i en motor den år. Og så havde jeg skaffet. Javel, ja. Så det er dengang, vejledt, der gav Tavs hans navn det. Fra min år, de får ind det op mellem kælderne. Jeg tænkte mig, så er der noget i vejen. Ja. Nå ja, men så jeg fortalte med det maleri, det, også indtil deres venstre med pil og deres typiske bomærk, røg pil og sort pil lidt. Pludselig kom den stillads ind ad dør, så begyndte jeg at stille os om mellem kælderne. Vi skulle gå op 7 meter op, nej, så skulle du male kunst derovre. Ja. Så det blev til en del. Så malede vi engang større, men det måtte de så male af på grund af engang større. Er det jo glasdøren nu? Det er en bro af noget af engang større. Mm-hmm. Så det billede er droppet. Men så var jeg ved, lavede 3 udkast i af 5 størrelser. Så var lidt diske abstrakt opfattelse. Og var nede og ved direktøren med, at vi skulle sætte op i hans kontor med kaffe og småkaffe. Så sagde han sådan, ja, sagde han, det er god nok, men jeg har en anden idé. Og nu har jeg jo ingen forskel nu, hvilken idé han kunne have. Nej. Så han sagde, den ved det, vi siger, det store værk, vinduer, og en pumrum, det sætter en af mine malerier og væk. Vi siger, at det tager man et fod af mogille her. Det skulle have malet op, som om det var et vindue. Hold da. Det er virkelig et illusion af et vindue med de hele stolpe i det. Dem tager måler det original og sat af, og med vindfanget.
fliser ned. Det ser ud som, du kan trine over fliser. Ja, det er fint, men det kan folk jo faktisk gå ned og se, så det må jo... Ja, det må jo kunne lade sig gøre, ja. Ja, det må jo hænge ned over fjernvarmecentralen, ja. Så stadigvæk ned i ja. Humlehaven der, ja. Jeg ved ikke, hvordan det gik videre med, da det nu er flyttet i jord. Nej, men... Men hvis folk sådan generelt vil se din bælte, hvor kan vi alle se dem hen? Jo, vi er bildesal ved Guldfjærpark. Det er Marlin væk, 12 meter væk, i tre tempi. Også sorgerlist, det er lidt abstrakt, hovedsageligt i sorgerlist. Og det er lavet så for kost- og boligforening. Ja. Så gik jeg den. Det var, man må vælte sig, det var krævende. Det var men spændende. Ja, helt klart. Og, ja. Og det er nogle store portrætter jo, eller ja. Malerier, du laver. Ja. Men du laver jo også, som vi kan se, du er i gang med det, også små... altså, kan folk bestille et billede ved det? Ja, ja. Det kan de. Og du maler hvad som helst? Ja, næsten. Næsten, ja. Du fortalte lidt tidligere, ja. At du vil gerne lave naturbillede. Ja. Ja. Men du kan også lave portrætter og jo. Hvad vi ellers har, ja. Det er ligesom den komponist, den er. Ja, du er i gang med Jan her. Vi kan lige tegne op. Hvem er det så lige, det er? Det er, han kaldes Giuseppe Verdi. Et italiensk komponist. Ja. Og hvordan kommer du så lige i tanke om, nu skal jeg lave et billede af ham. Ja. Der lavede et studio med portræt. Ja. For til i række billede har vi ingen portræt med i studium. Nej. Vi har jo... Så måtte jeg selv lave studium. Så tegnede jeg utallige portrætter, bare sådan. For at lære andet inddeling. Formet og proportioner, jeg tror. Prøve at ramme mimik af den person. Og sådan gik jeg videre med mit studium i portræt. Ja. Vilfred, du er 73 år i dag, ja. og du har stort set malet hele dit liv jo. Ja. Hvor mange er det blevet til? Jeg er ikke talt. Nej, men det er mange. Ja, ja. Det er mange, ja. Og jeg kan da nok regne ud, det er ikke lykkedes, at jeg sælger dem alle sammen. Nej. Hvor er de henne i dag så? I begge standkæste. Og nye kælder. Du har opbevaret dem der, ja. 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 Og kan folk komme og se dem, og hvis de har lyst til det? Jo. Ja. Nu snakker du lige om den kiste og skaft derovre. Det er jo navn, du har malet. Ja. Er det navn, du bare har gået for dig selv, eller er det navn, du også kan gået for andre? Malet en stue for når folk går fra dig om Haslervej. I gammel rumse, og de har møbler i Moses, dør og vindue var vi. Der var en dame der, hvor hun vidste, hvordan det skulle være, så fik jeg det møbel afsyret, som vi talte. Nå, okay. Og der var den afsyret. Ja, ja, ja. Hvad er du i gang med i dag så? Ja, så nu... Det er sammen med navnet hver torsdag i Tinglev ved en Tove Frederiksen. Og jeg må sige, at du kan få en ny idé, men du har en af deres samme interesse. De er violinstilt, ja. Alle sammen. Ja. Så er det den vej, ja. Det fortsætter. Hvor længe blev du ved så? Jeg tror, det er den vinter, jeg nu er, så blev hun faktisk pensioneret. Er det snak om... Det behøver ikke at stoppe det alligevel. Nej, det er vidt, altså. Nej. Jeg kan ikke svare om det. Nej. Men du har et hent, der er meget i mange år nu, kan jeg forstå. Ja. Jamen, Vilfred, det var hyggeligt at snakke med dig. Nu har vi fået sådan et lille indblik i, hvad du gør at lave, og hvad det er for nogle billeder. Så nu vil vi gå rundt og kigge på dem. Ja. Og tak for den her gang. Vilfred.
du maler, og der står et maleri ved siden af dig. Hvad forestiller det? Og det er hele grundtanke med, at det bestod i, faktisk i, hvordan vi laver noget af dag, og det eksisterer stadig frugt og noget at drikke. Det vil sige, det er faktisk en fra førtid til nutid. Det har sin specielle grund. Det er det ligesom det står i vand. Ja. Vi har åbent ro er jo en havneby. Ja. Det er lidt med den tanke også. Ja, okay. Og så er det surrealistisk stil, det der. Ja, okay. Men det er flot. Ja. Det er et rigtig godt billede. Men jeg siger tak for, at du må se det. Jo, det. Altså det billede, der er her i blomster, vi ser mit staffeli som model til det billede. Det hele kompositionen er kommet frem ved at have blomster som motiv. Den værste imod, den har jeg ikke stående. Det var en, hvad jeg tænkte mig til. Man kan sige, at billede svarer til årgang 1700. Ja. Type sådan der, ja, okay, så det ja, vil sige, ja, ja. Dengang jeg rokoko var fremmen. Ja, ja. Men det er sådan, som du forestiller dig den i højs, altså, ja. Det er et den oprindelige vers, som er blomstet, det er i, ja. Men er blomstet, det er de oprindelige, ja. Men du tænker dig ja. Til i vers. Ja. Men til det er en af de billeder, var altså fantasi, kan man godt sige det lidt. Det er bygget op. Vi er rundt bygget op, alt er det, som jeg finder ud af, det sådan og sådan skal det være. Det skal op i et balance i billedet, det er det sværeste. Mm-hmm. Og et billede valgte kaldet. Mm-hmm. Altså den måde du opsætter i figurer. Når dem altid står nu i centrale punkterne, det skal altid stå ind. Eller en anden sige, horisont skal være under midt normalt eller over. Det er sådan bestemte regler. Men jeg binder midt så 100% fast i regler. Jeg kan godt sådan bygge lidt ud over